Hej, jeg hedder Ole. Jeg er produktspecialist i klippemaskine hos cotonshoppen.dk. Det jeg vil vise jer her, det er nogle almindelige vedligeholdelsesting omkring Oster model A6 klippemaskine. Det jeg viser her, det er lige så meget gældende for den model, der hedder A5. Når man skal montere et skær på den her maskine, så monterer man det over den lille fjeder, der sidder her. Sæt skæret direkte på, og så er der en ting, som er meget vigtig, det er, at maskinen rent faktisk skal køre, når man lukker det ned. Det skal den, fordi hvis ikke maskinen kører, den lille røde en, I har her, det er den, der rent faktisk får skæret til at køre frem og tilbage. Og den eneste måde, vi kan sikre os, at den går hen og fanger skæret på, det er, hvis maskinen kører imens. Så jeg tænder for maskinen, og så lukker jeg skæret ned. Det næste, jeg vil vise jer, det er, hvordan man monterer en afstandskam. Sådan en afstandskam som den her, den har sådan en lille fjederbeslag. Så man starter med at sætte den på, bagerste del først, og så kan man lige trække en lille smule i den. Sådan. Når man tager det af igen, så er det på samme måde. Skubber den lidt frem, og trækker den af. Når man fjerner selve klippeskæret, så er der en udløserknap, som sidder her. Vær opmærksom på, at hvis det her det er en ny klippemaskine, så kan den udløserknap gå særdeles stramt. Pres den helt i bund, og sørg for, at skæret kan vippes uden nogen nævneværdig modstand. Så kan det bare vippes op og tages af. Jeg vil lige skynde mig at sige, at det er altså en af de ting, vi ser går galt. Det er, at hvis man ikke har trykket den her lille fjeder ordentligt ind, inden man vipper skæret op, så kan man simpelthen knække den, der sidder her. Hvis det sker, så er det ikke noget, du skal bekymre dig om. Det er omtrent den billigste reservedel på den her maskine, der kan gå i stykker. Jeg tror, vi snakker 50 kroner eller noget. En ting, jeg vil prøve at vise jer, som vi ret tit er ude for, det er, at den lille fjederstyret, som sidder her til skæret, at det vipper ned i maskinen. Den her lille sjove, den trykker med cirka 80 kilo. Den er umulig at få op ved hjælp af fingrene alene. Og sidder den først sådan her, jamen, så har man ikke rigtig noget, man kan montere skæret på. Hvis det sker, det letteste, man kan gøre, det er, hvis man har en lille spidstang. For der kan man lige få fat indunder. Og så kan man vippe op igen. Og så er den i orden. På med skæret. Tænd for maskinen. Og vip ned. Det var det.